Direkte fra hjertet af Kongens København, her er det live fra Bremen. Det er fredag den 9. oktober, hovedstaden fejrer kulturnat. Og lige her sidder 600 elektronisk fodlænkemodne mennesker, klar til at lade sig underholde af blandt andre aftens multitalentfulde gæstevært. Tag rigtig godt imod ham, mine damer og herrer. Her er Simon Kvam! Det er fint. Tak. Jeg hedder Simon Kvam, og jeg er gæstevært i aftens udgave af Live fra Bremen. Og jeg vil bare sige, det er fint nok, at det plejer at være showy og pjat og overfladisk. Og det hele er, så vi er så glade alle sammen. I aften, hvor jeg får lov at bestemme lidt, der skal vi have noget substans. Der skal vi ned i materien, der skal vi ikke bare lave sjov med det hele. Vi skal prøve at få lidt ud af hinanden. Og jeg havde tænkt, at vi faktisk kunne starte her i salen med at debattere. Og jeg forestiller mig, at vi kunne starte med folkeskolen. Gå ind i en debat om folkeskolen, pædagogisk, såvel som politisk. Fordi jeg synes, der mangler at komme lidt substans i det her overfladiske pis, for at sige det lige ud. Så lad os få et par spørgsmål fra salen, der ligesom sætter gang i den her debat mellem jer almindelige mennesker og os heroppe. Jeg forestiller mig, at vi bliver flere på et tidspunkt, der kan debattere. Har vi et stærkt spørgsmål indgående folkeskolen? Du kunne lægge ja, herovre. Ja, jeg kunne godt tænke mig at spørge i forhold til det der rockmusik, som du går og sysler med. Er det noget, der giver en form for fisse? Altså, og der, altså det jeg spørger til, er der noget damer i det? Jeg kan ikke se, hvad det her med folkeskolen at gøre. Og der er der immer væk en pæn del af de der damer, der har gået i folkeskolen. Og jeg synes det. Jeg gider sgu ikke svare på den slags. Det er netop det, jeg mener. Lad os nu komme ned, hvor det ikke er på det plan der, ikke altså? Det tror jeg som et ja. Det tror jeg, vi alle sammen gør. Simon har knaldet! Hold lige op med det der. Stop! Jeg gider. Det var det, jeg mente. Altså, det er så let. Lad os nu få noget substans for fanden, altså. Et spørgsmål angående folkeskolen, der kan sætte lidt gang i en debat. Ja, hernede. Ja. Nu er det jo sådan, at i løbet af de sidste 20 år, der er andelen af elever, der går til specialundervisning steget med 70%. Ja, og i den forbindelse vil jeg gerne spørge dig, hvordan var det at være den mindst sjove drengene fra Angora? Det ved jeg sgu egentlig heller ikke, om jeg synes, jeg var. Altså. Det var du. Vi var tre med i Angora, og folk har forskellige smag. Nogen kan godt lide det ene, og nogen kan lide det andet. Ja, enten så kunne de lide Rune, eller også så kunne de lide ham der Esben. Men der er ikke nogen, der kunne lide dig. Hvordan var det? Jeg ved ikke, altså. Der er nogen, der kunne lide Rune og Esben, det er rigtigt. Og der er også nogen, der godt kan lide humor med havenisser. Det er noget billedsted, det der. Det ved jeg kraftedeme ikke. Hvad? Jeg siger bare, som det er jo. Jeg ved sgu ikke, hvor fint. Skrider jeg ikke.